for mig, det er en masse oplevelser. Både hvor vi laver store ture og små ture. Lille ture, det kunne for eksempel være herude til Badesø og bade, rykke nogle timer ud af skemaet, tage til havet, spise en is. Nogle af de store oplevelser. Det kan være skitur, det kan være den sidste opvisning i boksen, den helt store. Og ja, de sidste opvisninger, det er nok nogle af de største oplevelser, man får på en ekskursion. Man har så meget sammenhold, og det er hyggeligt.